Nej, vi har det egentlig okay. Jeg synes, vi var op mod et stærkt tjekkisk hold. Det var de overmatchede os fysisk og sad hårdt på os. Det vigtigste, vi tager med fra den her kamp, det er, at vi lærer ekstremt meget af det her. Jeg synes, vi får rettet op på en lidt ærgerlig start på anden periode, hvor de begynder at tage nogle skud ind på slottet af. Det havde de ikke gjort i første periode. Den tog de så på anden periode af, så vi måtte lidt højere op på banen. Så jeg synes, det vigtigste her var det læring, og det tager vi med videre. I spiller 0-0 med dem i tredje periode. Er det ikke... Hvorfor laver man ikke lige lidt mål i tredje periode, så den kan gå hen og blive lidt spændende? Jo, men det er også de helt små marginaler, det handler om. Vi ved godt, at vi får måske 10 chancer maks i sådan en kamp her, så skal vi også sætte dem, og det gør vi ikke i dag. Og måske er der også lidt træthed, når du står hårdt i defensiven, og lige pludselig skal frem af banen, og så er det svært at fylde på med folk. Og jeg synes, det var okay. Vi vil gerne have sat et par stykker mere. Vi vil gerne have sat en i powerplay måske også. Ja. Nej, det føles godt. Vi er lidt ærgerlige over, at vi ikke lige kunne gøre det lidt spændende til sidst. Men der er ved at være udsolgt efter så er det 5. kamp eller sådan noget. Selvfølgelig er jeg ked af, at vi har tabt, men jeg synes egentlig godt, vi kan være vores præstation bekendt. Vi holder 0 i tredje periode, vi lukker 1 mål ind i første. Vi har 7-8 minutter i anden, hvor vi lige falder lidt ud, og det kan man bare ikke undgå, og der ved man bare, at tjekke det straffer. Så det er blandet følelser, men i bund og grund så er jeg pisse stolt af, at vi lige har præsteret. Jamen, i dag var der jo rigtig mange tilskuere. Der har også været pænt besøgt de andre gange, men i dag var der rigtig mange. Og jeg ved ikke, jeg tror ikke, at halvdelen af dem var danske, men de var med os. Og allerede på første redning var det som om, at man godt kunne mærke, hvem de hævede på. Så synes jeg også, at man skal vise dem en gave, gå og juble lidt. Det smitter af på mig selv, det smitter af i stemningen i hallen, og specielt på resten af holdet. Det bliver også ret hårdt. Vi har et rigtig godt hold. Nok lidt samme udgangspunkt, vi skal følge defensivt, og så køre det på kontra. Men jeg tror lige, vi skal hjem og sove på den, så ser vi på taktik i morgen.